Med udgangspunkt i virkelige personer og autentiske kilder, giver det digitale undervisningsmateriale årgang 0 en vedkommende og spændende indgang til nogle vigtige år i Danmarks historie 1900-1925. Et kvart århundrede, som forandrede både Danmark og Europa på dramatisk vis. Årgang 0 retter sig imod grundskolens historieundervisning på mellemtrin og udskoling og mod gymnasium og HF. Det er gratis og indeholder udførlige lærevejledninger. Syv vidt forskellige børn, der alle er født i år 1900, er omdrejningspunktet for årgang 0. Syv børn og de autentiske kildespor, deres liv i perioden ca. 1900-1925 efterlod sig. Kildearbejde er med andre ord helt centralt i årgang 0. Eleverne kan afdække begivenheder og forhold i de syv børns liv på baggrund af et righoldigt, autentisk kildemateriale, som vises både i original og læsevenlig udgave. Ved hjælp af tematekster kan eleverne relatere de syv børns liv til den store historie, den politiske, økonomiske og sociale udvikling, som Danmark stod midt i. Eleverne skaber kronologi og sammenhæng mellem mikro- og makrohistorie. Ved hjælp af kilder, temaer og arbejdsspørgsmål kan eleverne skabe det historiske scenarie for hvert af de syv børn og dernæst skrive de syv børns livsfortælling, eventuelt i samspil med dansk faget. Der er som noget nyt skabt et sæt livsfortællingsspørgsmål til hvert barn. Spørgsmål, som stiller ser fortællingen. Eleverne kan sammenligne hinandens versioner af livsfortællinger og dermed hinandens historiebro. Der er til hvert enkelt barn stillet spørgsmål, hvor eleven skal perspektivere sin egen tid mod barnet fra år 1900 og på den måde vurdere samspillet mellem fortid og nutid og med afsluttende perspektiverende spørgsmål også til fremtiden. De syv børn kommer fra forskellige steder i Danmark. Brost i Nordjylland, Broær i Sønderjylland, Viborg, Odense, Helsingør og København. Peter og Volmer er ganske vist begge født i København på Nørrebro, men de repræsenterer den sociale spændvidde, der også er på årgang 0. Hvor Peters hjem er ordentligt og velstillet, er Volmers hjem præget af alkohol og fattigdom. Der er optegnelser fra en fin privat skole om Peters skolegang, som slet ikke er en dans på roser, der er et brev fra 10-årig Peter, der skriver til sine forældre fra en kostskole. Men snarere end hjemlængsel skriver han begejstret om skolens elektriske apparater, og der er for eksempel den første aktie, der tegnes i det firma, som han og en kammerat siden stifter. Peters historie er nært knyttet til teknologiens udvikling. Allerede som 15-årig får Volmer derimod et generalieblad hos politiet. Han er både stjålet og begået bedrageri, i kølvandet på de russiske og tyske revolutioner i 1917 og 1918 kommer den sociale uro også til Danmark, og Volmer bliver involveret i grøntorvsbetaklerne i november 1918. Årgang 0 er udarbejdet af historikere fra Rigsarkivet. Efter positiv evaluering gennem Læremiddel.dk har vi fulgt op og yderligere styrket årgang 0 læringsfagligt. Brug årgang 0 online på årgang0.dk. Du er også altid velkommen til at kontakte os på e-mail og gang 0, snabelag SA.dk.